Og så er der angreb fra, nej, der var der ikke, det så lignede et angrebsforsøg fra Jøskatel. Men det var lige trøjet over toppen. Altså fuldstændig neutraliseret indtil det sidste, indtil foden af det sidste bjerg, Col de Perassurt. Ser det ud til. Bente to. Bente to fremme ved de tre forreste. Bente to den tidligere bjergtrøje i løbet. Fremme ved Simoni Dufaux. Det er et stærkt comeback. Det var ham med den. Det må da have været lidt forskrækkende for ham at komme ud på en sidevej der, på en afvej. Ja, men hurtigt reageret. Frisk kørt. Og på ret vej igen. Simoni. Det skal gå meget smadret for ikke at blive en stor virangtriumf, det her. Og så får vi altså et løb ind i løbet mellem favoritterne i næste gruppe, nøjagtigt som i går. Og Sastre jo var den store triumfator sammen med Ulrik, kan man sige. Ulrik, der fik sat Armstrong. Her gruppen med Perron. Og så er det en illusion. Den vigtige knudepunkt, eller korsvej her net med i Pyrenæerne, en by, man altid passerer, når man er i Tour de France i Pyrenæerne. Gammel by med casino, gammel casino og kurbade. Meget, meget fornem, elegant by ved foden af bjergene. En flot allé her, vi kender fra så mange gange Tour de France. Der har tit været etapemål her i Lyon. Og situationen, da de kørte over bjerget Portillon, Virenque, Dufaux, Simoni, 40 sekunder foran Beneteau, der nu er kommet op til dem. 1.20 var der til Bocciarov, Perron, Beltran, Sampieri og Nardello, 2.40 til Pradera, 5.40 til Rogers og Bettini og 7.40 til feltet. Ja, vi har boet der flere gange i Lyon. Ja, det har vi. Det er. Hvorfor ikke i år? Ja. Jamen, det er en hyggelig by. Det er en meget fin by. Og gammel charme er der over den. Som den ligger her klemt ned i dalen. I modsætning til vores logi i nat, det var lidt højere oppe, og så var det mere klosteragtigt. Ja, det var det. Det var det unægtigt. 25 km til mål for Virenque, Dufaux og Simoni her. Og så den sidst tilkommende Beneteau. Der jo sad i gruppen, men så lige kørte en omvej. Ja, det er frisk af ham at komme tilbage. Han har virkelig kørt, haft en hård nedkørsel. Og han har sat sig alt.
Så han kan blive en farlig udfordrer til Virenk. Og Virenk selv har sat sig frem her på udkørslen af Lyon. Og her indledes opkørslen til Paris-Tours. Sampieri stadig hængende bagved. Og det er gruppen med Perron. Med Bocianov. Sampieri. Nardello. Og herrerne her er altså i gang med hovedmenuen. Dufaux, der har leveret kæmpe kraft til angrebet her, til udbruddet. Beneteau puster ind mod kameraet. Måske har det kostet rigtig meget for ham at komme herhen. Virenk har haft folk til at trække for sig og kunne spare en del kræfter. Ja, han er simpelthen på Michael Rogers indsats. Absolut. Ja, og Bettinis. Og der er nu kun 1 minut og 10 sekunder ned til gruppen med Perron og Bocianov. Simone Forrest. Og her kommer Perron-gruppen. Og det er en Perron. Det kræver virkelig store og mange kræfter at placere sig på. Og her feltet. .758 er der til feltet nu for de forreste. Simone til venstre. Helt i rødt med de hvide ærmer er det Beneteau. Altså rød ryg og hvide ærmer. Her er det Sampieri, der stadig hænger på 13 km op til toppen. For forfølgerne her med Perron. Altså igen en etape med CSC-signatur på. Ja, det er herligt at se Perron være så aktiv og så stærk. En rytter, som er jo altid en fantastisk lojal hjælperytter med en stor erfaring. Ja, det er også en mand med stor erfaring, Laurent Dufaux. Stor genkomst. Ikke mange, der havde regnet med, at vi skulle se Dufaux og Virenk sidde fremme i et udbrud i Tour de France igen efter alt det, der er sket. Nej. Men de har begge udstået deres
henholdsvis straf og ydmygelse, og er altså kommet tilbage og kører på hver sit hold. Og Dufaux har virkelig, der ser vi Beltran lader sig falde tilbage. Og det fortæller noget om, eller en hel del af Armstrongs tilstand og muligheder, hvordan han, hvad han er omgivet af. Kulhydrater til Beltran, en masse. Ja, det er jo Dirk de Mol, der sad i bilen. Tidligere Paris-Roubaix-vinder, som er anden sportsdirektør hos US Postal. Der er ingen tvivl om den disposition, hvad den går ud på. Nej, den virkede flot i går. Ja, med Roubaix. Og her har vi Terminator, den anden. Det må være Ulrik, der er Terminator, den første. Men en stor skulptur af Schwarzenegger blev kørt forbi. Ja, det er virkelig en stor kampagne for premieren på Terminator 3. Der er så altså også bygget ind i karavanen med 4-5 køretøjer med vanvittige science fiction figurer. Simone og Beneteau. Fortsat Bianchi. Luzon. Ja, de dunder ind på alléen i Luzon. Klar til opkørslen, hvor det må eksplodere. Ja, flotte billeder og flot kørsel af Bianchi. Og så kører Simoni. Simoni kører væk. Simoni angriber. Vinderen af Giro d'Italia angriber, men Wierenz farer. Ja, det er han kigger sig tilbage. Ja, Dufaux hænger på. Beneteau er væk. Ja. En acceleration, der formentlig kostede Beneteau, der er her. Men Dufaux er der. Dufaux, der 19 gange har været placeret blandt de 10 bedste på en etape i Tour de France. Han kører sit 10. Tour de France. Har vundet en etappesejr, det var i 96. Netop den omtalte etape med Bjarne Riis og Ulrik til Pamplona. Der havde han altså ikke flere svar, Beneteau. De tre alene igen. Men Simoni i angreb her på sidste bjerg. Han tester de andre virkelig med det der opskruede tempo fra spids. Ja, men der er om at holde øje på begge sider for Grængs vedkommende. Ser ud så, som om Perron kører væk fra Nadello. Perron væk fra den gruppe her. Og her Bettini længere tilbage. Har siddet sammen med Rogers, det gør han stadigvæk. Ja, og der bliver det de indhentet. Efter en god arbejdsdag, god indsats fra deres side. Ja, nu er der op til, at Wierenz kan gøre det færdigt. Her var Simoni igen angriber. Ja, Simoni. Her får vi hans fascinerende, lette antrit. Og der fik Wierenz brug for Laurent Dufaux. Det var meget, meget tydeligt. Han har svært ved at lukke. Ja. Og hernede, Sampieri foran Nardello. Og så drønes der igennem ind på bjerget her af Bianchi. Ja, det ser ud som om, der kun er en recept, det er at kvæle Armstrongs hold fuldstændig. Så kan man undersøge, at de begyndte lidt før. Angreb fra Cofidis. Det kan være Moncouti. Thank you.
Og her er det Floyd Landis, der er nede ved vognen. Endnu en gang. Gruppe med René André, det må være langt bagude. Og i ras sat. Fuldstændigt. Og det var ikke Moff, der sad foran. Og i ras der, ja. Armstrong sidder stadigvæk der. Alene. Har en mand bag sig. Ja. Sikkert Rubiera. Eller hvis ikke, det er Beltran, der falder tilbage. Og her Moncoti. Ja, han er ikke amerikaner, han er spanier. Ja, han. Eras. Der sidder og hænger her sammen med André. André. Det er en sørgelig skygge af Eras, vi ser. En dag i bjergene, hvor han skulle have brilleret. Og først og fremmest har været en støtte for Armstrong. Lad os se, hvad Armstrong... Så kan det blive, kan blive en stor sandhed for ham, det her. Fortsat. Ulrik, der styrer tempoet. Vi nu går off på hjul. Iban Mayo og Subaldia er også med. Pettini. Tyve kilometer til mål. Dufaux frem. Virenk. Kiggende først på Dufaux, så på Simoni. Ja, faren lurer fra Simoni. Har lige holdt inde lidt. Men den lurer der. De kigger virkelig på hinanden. Hvordan ser de ud? Simoni ser fuldstændig urørt ud. Ja, han er svært at læse noget på. Moncoutou ved at blive hentet. Ja. Så kommer I skal til, og så er der et angreb. Angreb fra Menchov. Menchov kører. Menchov suser afsted. Men står så lidt stille igen. Det kunne han ikke gøre færdigt. Man må sige, det var udmålt i meget få meter. Ej, det var Sputnik. En meter over jorden. Armstrong sidder i fjerde position lige efter Ulrik. Subaldia lige efter igen. Ulrik frem. Og her... Og det er Moro. Moro. Ulrik, Moro, Ulrik. Menchov ind i gruppen igen. Og Tyler Hamilton sidder der også. Moro kigger, Ulrik kigger på ham. Vi nu går off i femte position. Moro op og stå igen. Armstrong sidder i tredje position, op og stå i pedalerne der. Og der accelereres af Moro. Ulrik følger lidt med, Armstrong kommer. Stærkt kørt af Moro i dag. Stærkt kørt. Subaldia, fjerde position. Vinogorov kommer med op. Der henter de perron.
virkelig drøn på Moro op ad bjerget, men han borer sig. Ja, der er altså hele halen, der jo skal til stjerner med her endnu. Iban Mayo er der, Subaldia er der. Og så Moro igen, Moro accelererer. Moro accelererer, prøver at komme væk. Har fantastisk gode ben, Moro, der har siddet fremme og luret angreb før. Blev kørt ind. Og her kører han igen, men Ulrik holder et fantastisk tempo, så kommer han, du skal tælle inden ham. Iban Mayo kører. Moro og Mayo kommer her forbi. Hinkaby kommer op. Men Iban Mayo er i stedet. Mayo for fulde drøn. Vinderen fra Alpe d'Huez gik lidt ned i går. Prøver at komme op i dag. Iban Mayo foran Moro. Ja, det er et vidunderligt antrit, han har. Det er virkelig et... han er en bjergrytter af virkelig klasse. Her ser vi hans angreb igen. Ej, ja, se, de kigger på hinanden. Ikke endnu, Ulrik kigger på Vidukorov. Her Moro. Det er Subaldia ned bagved. Det bliver altså et dobbeltangreb fra Juskatel. Ja, nu bliver det farvet orange. Moro. Ja, det er farligt. Og kommer Vinokurov. Vinokurov for fulde drøn der bagved Moro. Vinokurov kører frem. Vinokurov væk fra favoritgruppen. Ulrik bliver hernede ved Armstrong, sidder på hans hjul. Og endnu en Juskatel-rytter. Tætske må det være. Og Hamilton er der endnu. Han sidder lige Hamilton, to pladser efter Armstrong. Og her er Vinokurov ude i det store angreb. Ja, men det er jo fantastisk. Subaldia er på hjul, Iban Mayo fremme. Vidukorov, også på. Susen er afsted. Moro med, ja. Hernede er Armstrong. Og han skal ikke nogen steder. Han skal i hvert fald ikke prøve at udfordre Ulrik. Armstrong, Hamilton, Vidukorov accelererer. Vidukorov fantastisk kørende. Da Iban Mayo stak, der så man Vinokurov og Ulrik lige kigge på hinanden, som om der var en indbyrdes forståelse der, og så er det Vinokurov, der kørte. Ja, men Vinokurov er en direkte trussel mod den gule trøje nu i dette øjeblik. Det er han. Vinokurov er kun 1 minut og 1 sekund efter Armstrong. Moro og Mayo. Og hvad er det? Beltran kigger. Ja, ja. Hvor er Armstrong? Ja, nu skal han bruges. Det var ikke meningen. Vinokurov susende med Iban Mayo på hjul. Og Moro. Fantastisk, han kunne hænge på der, efter at have forsøgt to gange alene. Og Basso nu forrest i den gruppe, som har lige altså, stillet farten lidt. Hamilton kigger på Ulrik. Det er som om de venter. Han skal sætte sit kraftværk i gang, sætte damp på alle kedler. Men det gør Vinokurov. Ja, det kan jo ikke være ubesvaret, det angreb for Vinokurov. Heller ikke for Ulrik side. Det er jo altså simpelthen, han kan køre sig i gul, hvis det fortsætter på den måde. Ja, 46 sekunder er der mellem Ulrik og Vinokurov. I Ulriks favør. Så øger Ulrik tempoet. Bare så kører med. Og Hamilton er altså i gruppen her. Ja, han sidder godt med Hamilton. Han sidder lige efter Armstrong der. Didier Rose er der. Basso. Og her er Vinokurov. Iban Mayo og Moro. Meget overraskende, at Moro vågner op til død så stærkt i dag. Han er kun på 10. pladsen. Men det har passet ham med den forholdsvis passive kørsel, der har været. Hovedparten af etappen. Sparer kraften og kunne så slå til her nu. Han kører fuldstændig sit eget løb, denne Moro.
En lidt arrogant, men god fransk motor. Ja. Simone, det er de forreste ved Rank Dufault. Og Simone ser helt ud, som om han er på skovtur. Jamen, det gør han også, da han vandt Italien rundt. Kører med denne lethed. Asfaltdanseren Simone. Vinokurov. Det han overlader intet til tilfældighed. Så kører Mancebo. Mancebo. Hovedet på skrå og afsted. Mancebo væk fra favoritgruppen. Mancebo, der i klassementet er på en 8. plads, 7.02 efter. Basso kommer efter ham. Basso med Mancebo, men så kommer også de øvrige frem. Ulrik lukker det hul. Og så er Moro i vanskeligheder. Ja. Vinokurov, Ivan Majo sætter Moro af. Og det er fortsat Vinokurovs tempo. Ja, Ivan Majo konstaterer det lige. Vinokurov øger. Ja, må det være fra det, er de. Ja, så tager indhænder. De ham. Og, Ulrik og her er Ulrik sætter tamper på. Hvad gør Armstrong? Armstrong står oppe i pedalerne dernede. Og her er Subaldia. Ja, dobbelt angreb fra Euskaltel. Der har endnu en mand siddende på lur lige bagved. Basso holder sig godt til Ulrik. Så Armstrong. Ja, det er fantastisk at se Ulrik fuldstændig stille på cyklen. Den store kraftudladning. Armstrong, der tidligere har set uhyggeligt stærk ud. Han ser nærmest ud, som om han kører på en damecykel lige i øjeblikket i forhold til Ulrik. Ja, det ser jo ud til, at Ulriks beslutning om her forserer lige typisk for ham i vægtheden. Det koster altså Hamilton. Hamilton ned der med sammen med Sastre. Kæmper for at komme op igen. Også Didier Rus. Og der har vi Hamilton. Fire kan man 9 kilometer endnu til toppen. Det får forrest. Simone Virenk. Ivan Majo i angrebsstilling. Men vi nu går over og holder det høje tempo. Ulrik kigger tilbage. Ser Basso, ser Armstrong, ser Subaldia. Ivan Majo på hjul hos Vinokurov. Og det er et godt sted at sidde. Og nu en trio her. Ulrik, Armstrong, Basso. Hernede, Hamilton. Hamilton og Menchov. Menchov kører ned i den hvide trøje før ungdomskonkurrencen. Ja, der er langt op for Hamilton. Her er de. Armstrong, Basso, Subaldia. Og Ulrik, som et nådesløst tog. Ja, det er altså lige præcis på det tidspunkt, hvor han sætter alle sejl til, så sker der noget. Med det samme bliver tyndt bag ham. Og Armstrong er altså i stand til at hænge på indtil videre. Vi regner nu forrest her. Dufault. Og vi er og Simone. 4,3 km til toppen. Men angrebet er altså hårdt bagfra. Vi nu går over for Ivan Majo her.
Og selvom der stod, at de var i anden position, så må Beneteau være på mellemhånd. Ja, det må han. Ej, se, det er frygtelig. Det er uhyggeligt at se ham trække der. Han kører simpelthen på råkraften, ikke på accelerationer. Og regner med, at de falder fra, og det gør de altså også de fleste af dem. Ja, tyske cylindre, store som tønder, han kører med. ...25 sekunder er der mellem de forreste, eller fra de forreste ned til Beneteau. Og så 4.25 ned til Vinokurov og Ivan Majo. Og yderligere et halvt minut ned til gruppen med Armstrong. Her er Vinokurov og Ivan Majo. Ja, det er jo løbets to store angriber, vi har her. Og det kan baskerne lide. Ivan Majo på sin hjemmeegn. Simoni. Næsten i en så elegant stil, at den bliver helt snydende. Ja, det er virkelig, det er næsten op til spedrageri at se ham føre opad. Vi nu går over for CR-tempoet, men Ivan Majo hænger på. 5 kilometer har de op til toppen. Og den der flagrende rytter der, Ivan Majo, altid med den åbne trøje. En fantastisk godt samarbejde, der er mellem Zubel Diaz, som vi ser i gruppen her, og Ivan Majo. De er hele tiden skiftes til at køre. De gør det, som en hver sportsdirektør, vi elsker. Ja, altså, laver de dobbeltangreb, så er det den ene, og så er det den anden, og de kan begge to. Ja, Suvaldia, han sidder jo der som en rasende trussel. Og her er vi Rank. Kæmpende for en ny Pyrenæ-triumf. Har vundet de fire af de fem første bjerge, blev nummer to på det allerførste. Kun slået af Mangchang, der så bagefter blev slået næsten korporligt af Virenk selv. Vi nu går over prøvet, men har afvist angreb af Ivan Majo. Og så er der Armstrong her. 39 sekunder. Efter Faso sidst i gruppen. Og det skal, der skal altså virkelig velsmurte motorer til at kunne følge med her. Ja, man må sige, man får alt nu her på afslutningen. Alt det, som vi ventede en hel dag på, i virkeligheden, at det åbnede sig. Men så har det også åbnet sig for alvor, det er den gule trøje, der står på spil. 100% den kan ende på altså tre forskellige mænd efter etappen. Og det er ikke til at sige, hvem det bliver i dag lige nu. Ja, nu er ikke den, der er nærmest Armstrong. 15 sekunder efter kun Vinokurov. 1.01. Og afstanden mellem Vinokurov og Armstrong i dette øjeblik er 35 sekunder. Så Vinokurov, han kan altså i dag tage den gule trøje. Han er den nærmeste til det, hvis ikke Ulrik fuldstændig får Armstrong til at brage sammen her på det sidste stykke op på toppen af Parachute. Ja, det ser jo kolossalt ud, det Vinokurov laver. En konstant rytme. Ja, der er bund i det, virkelig bund i det. Vinokurov, som er mere flagrende i sin kørsel, og som Vinokurov sikkert er, som jeg mener mig jo, er mere flagrende, og Vinokurov er sikkert bange for, at han kommer lige pludselig med et ekspres antrit. Og prøv at se på Armstrong, og så tænk på, at han tabte 7 kilo på enkeltstarten. Ja, han er tilbage. Han er stærk i dag. Moreau.
Moro foran gruppen. Men Moro der åbnede, det må man sige. Det var det. To gange endda. Men så drønede Vinokurov afsted. Og nu har Ulrik om få sekunder kørt Moro ind. Men det er et flot forsøg af Moro. Ja, hvis han kan hænge sig på der, så kan han jo avancere på bekostning af den ene og den anden Mancebo. Sastre. Hamiltons position er bestemt også i fare i dag. 15 kilometer. Fire og en halv kilometer til toppen. Og Moro sætter sig efter dem og følger forløbig med. Det er hans store chance, for der var en så mange. Det er godt disponeret. Og Ulrik fører ufortrødent. Man ved, det er simpelthen hans kræfter, der skal udligne forskellene, sikre, at han selv er på højde med situationen, og måske kan tage den gule trøje fra Armstrong. Ja, 15 sekunder er ikke meget, men nedkørslen, det skal næsten være heroppe af, at Ulrik skal tage afstand. Han skal af med ja, skal Armstrong. Det. For på nedkørslen vil det næppe lykkes for ham. Der er Armstrong uhyre stærk. Ja, der kan han ikke slå ham. Men hvad kan vi nu gå off? Kan han tage 1 minut og 1 sekund til Armstrong? Iban Mayo, nummer 6 i klassementet. Han er 5.20 efter. Og vil også passere Tyler Hamilton. Ja, man ses og formentlig sin holdkammerat Subeldia også. Man ses Subeldia sidde der, altså det er jo altså en konstant trussel. Han rører sig ikke, før Iban Mayos chancer er helt spillefærdig, hvis den bliver det. Vinokurov. Og Mayo vil garanteret forsøge at angribe ham ind i toppen. Ja, det er helt sikkert, det vil han. Men Vinokurov kører sin chance, kører for den gule trøje. Direkte angreb på den. Ja, han forstår også spillets regler. Det er ham, der kører efter den gule trøje, og han venter ikke, at Mayo kan tage føringer der. Overhovedet ikke. Moro stadig med i gruppen med Armstrong, Ulrik og Subeldia. Ja, vi nu går fra et minut ned til Armstrong nu. Så er han tæt på at tage trøjen. 1-0-1, det er afstanden. En fantastisk udvikling på etappen. Hele dramaet samlet sammen på det sidste bjerg. Ja, Pocharov væk. Hentet, passeret. Er vi nu går op, der er på vej gult. Iban Mayo, der er på vej op. Kraftigt avancement. Der må gå rundt og sidde i Ulriks baghjul her. Og det her, ja, det er kategori 1, de her bjerge. Men i morgen, der kommer Koldasbang, som er kategori 1 også. Og så bliver det efterfulgt af Tourmalet. Det er det lange, dræbende bjerge, og så afslutning på Lys Ardidan. Se nu, hvor det flasker sig for Vinokurov med Nardello siddende herfremme. Det er nøjagtigt det, som Armstrong havde beregnet med Beltran måske.
Det er Nadal, der er faldet ned fra store arbejde foran, og han tager altså lige præcis en velgørende føring, sådan som du fortalte, Rubiero gjorde i går for Armstrong. Hvad gør Ivan Maio så? Her nærmer de sig toppen. Virenque, Dufaux og Simoni. Og skal så ud på nedkørslen. En nedkørsel på 11,5 kilometer. Og det er Baskerland, det her. Et baskerhav, ja, kan man altså sige. Se alle de orange trøjer, som altså markerer Euskaltel-holdet, og alle de flag der, baskiske flag. De er nok skuffet over, at det er en italiener, det er en schweizer, og det er en franskmand, der kommer. Ja, men det er nu en flot trio, det må man sige. Den pynter på løbet, de tre her, dem kan man ikke. Det tror jeg ikke, baskerne giver dig ret i. Det gør de nok ikke. Og så kan de store glæde sig til, at Maio kommer om et øjeblik. Nemlig. Men forløbig Dufaux, der trækker op her, op med, gennem folkemængden. Jean-Marie Leblanc stående i løbsledervognen, 180 km tilbagelagt af dagens 191,5. Når de passerer passet, Dufaux forrest. Ja, han kigger tilbage, han er godt klar over, at Virenque kommer drønnende nu, ja, lige et øjeblik. Simoni frem. Og så Dufaux, han lader bare Virenque passere. Men endnu et pænt stykke. Ej, hvilket skuespil altid, når de kommer op her. Gruppe, ja, efter gruppe, mand efter mand gennem menneskemængden på bjergene. Ja, de er kommet herop, bil efter bil eller gående, fod efter fod. En lang, lang tur. Ulrik trækker fortsat. Armstrong hænger på. Ivan Basso er der. Subeldia er der. Romero. Gen fondtrioen Simoni, Virenque, Dufaux. Der er dårlig plads til at overhale for, ja, Virenque. Simoni med lethed. Han er virkelig tilbage i løbet. Trådt tilbage i sin dansesko på bjergene her. Og et minut var sidste tid, vi fik. Så vi nu går over for ned til Armstrong, og det bliver uhyre spændende at se, om vi skal have et trøjeskift i dag også. Forløbig er det en kendsgerning, at denne trøje, den prikkede bjergetrøje, den vil også sidde på Virenque, når han kører ind i Paris. Se disse tre ansigter. Simonis her, bane sig vej gennem mængden. Ro og en utrolig kraftanstrengelse. Virkelig fantastisk kørt af de tre, som har arbejdet sammen over snart lang afstand her. Men kun 2-0-1 har de ned, så vi nu går over for Ivan Maio. Virenque op og stå, og så kører Virenque frem. Det gør han ikke. Han lader Simoni komme først over. Og allerede her, der har vi Nardello, Vinokurov og Ivan Maio. Nej, det her, det er længere tilbage. Det er Sampieri, der. Sampieri, ja, det er længere tilbage. Ja, Maio står der på skiltet. Ja, de får også lejlighed til at hylde ham. Nardello er altså væk. Er det resterne af Sampieri er en af resterne, ja, der er hængt ind, og her en anden, Beneteau, over der. Ja, men kæmpe så bragt, det er ham, der er ude på en omvej. Kom tilbage på vejen, snuptag. Men det kostede altså for meget for ham, og han kommer over her 7-58 sekunder efter. Og Perron her, ja, som næste Perron. Mand. Virkelig flot kæmpe af Perron. Meget fint. 1.09 kun efter. Og her er Vinokurov. Allerede her er Vinokurov. Ivan Maio og Sampieri. Det er fantastisk ryg, han har lavet op ad det bjerg. Op ad Perisut. En stor vinder på det bjerg her. Det må sige sig være Vinokurov. Han har taget tid fra alle. Fra Virenque, Dufaux og dem fremme. Og han vil også tage mere end et minut til Armstrong.
1.40 var tiden, da han kørte over. Og hernede kommer Armstrong. 1.40 er tiden, vi skal huske. Det er det, der han gule trøje handler om. Ulrik, Armstrong, Subeldia og Basso. Basso, der heller ikke var helt var regnet med i klassementet i år. Nej, det er ikke engang af Rolf Sørensen. Det er fantastisk, han sidder der. Og Subeldia sidder der. Subeldia, de er blevet væltet der. Ja, der er altså nye rytter og unge rytter, som viser sig. Det er virkelig stærkt. Og Basso, det er selvfølgelig på bekostning af Hamilton, og han kommer frem. Og så der gå, skal vi se. De er over der. Og det er altså under et minut. De har hentet lidt ind på, vi nu går off. Trøjen sidder altså fortsat på Armstrong. Og så bliver det svært at tage den fra ham på vej ned her. Ja, man så jo lige, han kørte frem for at føre an på nedkørslen. Ret vigtigt. Godt 10 kilometer for de første. Her er Armstrong forrest i forfølgergruppen. Det er meget vigtigt og logisk rolleskift her. Armstrong tager spidsen på nedkørslen, som han er så god til. Det er til Ulriks kæmpe fordel også. Og lad os se, om vi nu går off. Kan han nok køre sit livs nedkørsel? Vi regner her. Og igen. Vinokurov, Iban Mayo, Sampieri. Og Sampieri, der i sandhed er også en overraskelse. Det er helt fremme på denne Pyrenæ-etappe. Ulrik. Ja. Også det er han blev bedre til. Ja, han lærte det af Ries, kan du huske det? Ja. Ries måtte næsten følge ham som en... Ja, virkelig som en guide ned af de stejleste nedkørsler. Og bange. Og her kommer Hamilton 44. 41, 42. Perron Hamilton er med i den og, gruppe og med Didier Rus. Altså et stort tidstab for Hamilton. Der vil blive passeret af Iban Mayo i klassementet. Ja, han mister pladser her. Basso tror ham også. Igen Simone. Virenk Forrest. Dufault. Iban Mayo angriber på nedkørslen. Ulrik holder meget, meget tæt. Armstrong kører uhyggeligt tæt på ham en dag, når man tænker på den fart, de kører ja, i. Ja. 1.32. Men det interessante, det er fra de 1.32 ned til 2.12. Ja. Altså kun 50 sekunder. Ja, den er gået lidt ned for Vinogorov i forhold til Ulriks tempo opad. Subaldia her bagerst i Armstrong-gruppen. Og her Iban Mayo. Ja, Iban Mayo angriber virkelig på nedkørslen. Så han har fået lavet sig et hul. Og her Armstrong, der kører væk. Prøver at køre væk fra Ulrik.
Og det uvejr, der var varslet, det kom heldigvis ikke, men det er til gengæld varslet i morgen. Armstrong i flot forsvar af sin gule trøje. Ja, det må man sige. Men har også fået etappen, som han kunne ønske sig. Sent angreb. Og Sampieri hænger på Vinokurov, men altså Iban Mayo har taget afstand der i angrebet på nedkørslen. Ser ham lidt fremme der. Her er han. Vinokurov tæt på ham. Sampieri hænger lidt. Men er der. Og her igen hos Armstrong, Subeldia i fjerde position, loyalt kørende for Iban Mayo. Fem kilometer til mål for gruppen her. Og Dufaux angriber. Men elimineret kan holde lidt i stå. Går taktik i det. Iban Mayo kommer altså farne ned. Vi kan se, der er 42 sekunder. Mellem Vinokurov. Han skal altså bruge 19 sekunder mere. Ja, så har Vinokurov kørt hullet op til det lille hul, der var. Som Iban Mayo åbnede på nedkørslen. Subeldia, sidste mand her i gruppen med Armstrong, Ulrik og Basso. Armstrong forserer. Og de første har nu 2 kilometer til mål. Simoni. Og vi regner det få. Og igen er det Iban Mayo, der forserer i forfølgergruppen. Og så vi nu går op, der drøner frem. 1.16. Men Armstrong kører ind på Vinokurov. Trioen der med Mayo. Ulrik nu frem og forserer. Og så angriber Armstrong. Armstrong op og stå i pedalerne. En hamrende hård finale, men det vil kun blive sekunder, der skiller de forreste. Og så er de inde på 2 kilometers afstanden. Vinokurov, Iban Mayo og Sampieri. Jeg er næsten for stille et billede til løbet. Ja, det er det. Ja, Ludang Viet. Som en Chopin-akkord ved en heavy metal-koncert. Simoni frem, kigger tilbage på Virenk. Ja. De kigger fra. Faren tror bagfra. Ja, den kommer her. Armstrong, det er Basso der for os. Så er Subeldia, der kører frem. Men ligger loyalt sidst. Loyalt i forhold til holdkammeraten Iban Mayo. Hamilton. Det må da være Perron, der er kommet op. For fulde drøn. Det er utrolig kørsel. Helt fantastisk medkørsel. Han må virkelig have sat sig
alt, hvad rammer og tøj kan holde. Pludselig ind i billedet. Drønende kom Perron. Sensationelt, den måde han kom på. Og nu vil han vinde etappen, skal han virkelig give den tredje etappesejr til CSC. Og Beneteau kommer, Beneteau kommer bagfra, ja. Ind på opløbsstrækningen med Vereng forrest. Og Perron derude til højre. Vereng. Og så kommer Simoni. Han hænger på. Defoe er med. Perron er sat af. Han kan ikke følge med. Så kommer Vereng frem. Så kommer op Defoe. Laurent Defoe kommer, men det bliver Simoni. Simoni vinder etappen. Hvilken tilbagekomst. Hvilket comeback for Simoni. Efter vi lige havde set Perron kom flyvende ind i billedet. Og man var lige ved at sige, hvor kom han dog fra? Ja, det må du nok sige. Fra himlen. Og her vi nu går op, kørende for den gule trøje. Sammen med Iban Mayo. I et flot angreb, som vi nu går og forstyrrer hele vejen op ad Paris-Sud. Og nu ind over, eller ind mod målstregen her. Men flot, flot sejr til Simoni. Og det er baskerne jubler over at se Iban Mayo ind. Ja, så bliver det spændende med tiden ned til den næste. Det er lige nøjagtigt det, det handler om. Forløbet er der gået 10 sekunder. Men der skal gå 1-0-1. Men Armstrong forsvarer. Han holder sig inden for minuttet. Lance Armstrong. Det er Armstrong, og så kører Subaldia lige frem og får placeret de orange fremme, men der er forsvar af trøjen fra Lance Armstrong. Men vi nu går op tæt på ham nu, ligesom Ulrik. Nu er der altså stereoånde i nakken på Armstrong. Ja, men flot kørt Armstrong, og er Ulrik selvfølgelig meget. Og også er Moreau, der kommer her. Var med til at gøre den her etape uhyre spændende i sin afslutning. Men vennerne, vi nu går over for Ulrik, sidder nu begge meget, meget tæt på den gule trøje. Og i morgen, der går vi den drabelige dag i møde, hvor vi skal op over et kategori 1 bjerg, nemlig Col d'Aspin. Og så skal vi op over to bjerge, der er uden for kategori. Først Tourmalet, og så med mål på Lys Adidas. Og her er Nardello ind. Nardello. Der jo var til stor hjælp for Vinogorov. Godt placeret fremme, og da Vinogorov kom op, ja, så kunne han gå ind og tage føring. Give et ordentligt træk til Vinogorov, indtil han var brugt op. Og her ser vi resultatet af etappen. Altså Simoni, der hele tiden har været i krise i løbet, faktisk indtil i dag, kan man sige. Vinderen af Italien rundt viste et stort, stort comeback. En virkelig stor moral, høj moral, og tager denne store etape i Pyrenæerne. Defoe på andenpladsen, Vereng, og så Perron. Vi nu går op 41 sekunder efter, altså 20 sekunder. Manglede han i at tage den gule trøje, og så Iban Mayo lige efter. Og her kommer Hamilton. 4 minutter og 5 sekunder, 6-7 sekunder er der gået.
og Hamilton træer med alt, hvad han har for at minimere tiden. Man ser også i den gruppe, Pradera. Mancebo foran Hamilton, Pradera, Sastre. Men omkring 4,5 minut. Og her har vi Carlos Sastre og Totsnik. Fem minutter og 10 sekunder gået. Gårdsdagens vinder her. Altså også pænt ind i dag. Men Totsnik i fare for at blive baseret af Virenki, og vi ser Iban Mayo angribe. Vinokurov kører afsted. Og Iban Mayo ind på hans hjul der. Og Moro i tredje position. Simone helt rolig. Men en fantastisk etape, en etape, hvor Armstrong altså blev udfordret, og hvor Virenk understregede sin prikkede bjergtrøje på fornem vis, og Armstrong virkelig lavede et fascinerende forsvar af den gule. Vi nu går op i et angreb direkte på den, men manglede altså 20 sekunder i at tage den. Her fik vi Nicky Sørensen i mål, 6.55 efter. Og Simoni over stregen, som vinder af etappen. Og man kan se på Simoni, hvilken forløsning det er for ham at tage etappesejren. Efter at have passeret Peresut. Og her ser vi et kamp med den gule trøje. Det er fortsat Armstrong 15 sekunder efter. Og så vi nu går off. Der var 1.01 efter. Han er kun 18 sekunder efter nu. Hamilton på en 7. plads, 7.32 efter. Og en etape, der altså igen i dag havde gode CSC-farver fremme.